velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Daniel Higgaard Stumkanal. Her har jeg vist 3-toget 50-73. Med røde dør. 54-73. Og røde dør. Og 52-73. Herfra Aalborgbanen går året 2019. Mit navn er Daniel Higgaard Stumkanal. Husk at smide denne video et dobbelt like, ellers ses vi bare i næste video.